Mikkel Andersen, første uge med dit nye hold. Hvad synes du om klubben? Jamen det har været rigtig dejligt at komme i gang og blive en del af truppen. Det er noget, som jeg nåede lige at glæde mig til i kort tid, men det er blevet taget rigtig godt imod, og det virker som en rigtig god klub. Kort uge og så direkte på træningslejr i Østrig. Hvad synes du om faciliteterne hernede? Jo, det er dejligt. Træningsbanerne er rigtig gode, og vi har et godt sted at bo, så vi nyder godt af det. I aften venter første træningskamp mod Sturm Graz. Hvad skal den bruges til? Jeg håber for det første for at få en masse løb i benene og få lidt kondition ud af det og komme i gang igen og mærke kampspillet igen. Så komme ind i rytmen. Det er det vigtigste. Hvordan bliver det at komme i gang igen efter sommerferien? Jo, men det er klart, der er nogle ting, der skal finpudses, men det er jo også, vi har to uger endnu indtil første kamp, så det er bare om at forberede sig så godt som muligt.